I den sidste video løb vi tør for tid, men vi fortsætter, hvor vi slap. Indtil videre har vi fundet hældningen, og det gav mening, for hældningen var minus 4 tredjedele. Og vi kan se det på to måder. Når bevægelsen er 3, er stigningen minus 4. Stigningen gik altså 4 ned, når vi bevægede os 3 til højre. Sådan kan man fortsætte på linjen, vi kunne også gå 8 ned og bevæger os 6 eller omvendt. Hvis vi gik 8 ned, vil vi ende her. Lige meget hvad linjen er, vil man ende tilbage på linjen, når man ændrer y med stigningen og x med bevægelsen. Okay, vi har snakket om det mange gange, men man husker det bedre, jo flere gange man hører det. Vi sluttede af med at skulle finde b, så vi kan opstille den endelige ligning for linjen. Vi skal erstatte y og x med et koordinatpunkt, som vi ved ligger på linjen. De her koordinater vi virker, og så isolerer vi b. Lad os prøve den første. 2, minus 3. y er minus 3, og vi må ikke blande x og y sammen. y er minus 3 er lige med minus 4 tredjedel x, som er 2, plus b. Vi får minus 3 er lige med minus 8 tredjedele plus b. Og vi sætter det her på den anden side. Det er plus 8 tredjedele nu. Plus 8 tredjedele. Minus en tredjedel er y-skæringspunktet. Ligningen for linjen er y er lige med minus 4 tredjedel x, og y-skæringspunktet er her minus en tredjedel. Det står lidt rodet her. Okay. Ligningen for linjen er, y er lige med minus 4 tredjedel x minus en tredjedel. Lad os se, om det giver mening. y skæringspunktet det er her. Det er her, linjen krydser y-aksen. Vi kender det præcise punkt. Det er 0, minus en tredjedel. Det er y-skæringspunktet, og det passer. Når vi kigger på ligningen, er det tydeligt, at det er y-skæringspunktet. For når x er lige med 0, forsvinder det her led. 0 minus 4 tredjedele er jo 0. Y er altså lige med minus en tredjedel. Lad os lave en mere. Det er sådan, at når man laver flere eksempler, så lærer man altid metoden lidt bedre at kende. Og måske kan du endda huske metoden helt, når du har lavet rigtig mange eksempler. Okay, lad os sætte grafen tilbage, og så vælger vi nogle tilfældige punkter. Vi går det lidt hurtigere nu. Minus 8,5. Og vi skal bruge et koordinatpunkt mere. Lad os finde på et par tal. 2, komma. hvad skal vi finde på? Lad os sige, øh, lad os sige 2, komma. lad os sige 0. 2,0. Det er interessant. 2,0. Lad os tegne minus 8,5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 1, 2, 3, 4, 5. Her er minus 8,5. 1, 2 og 0 er her. Det er 2,0. Lad os tegne linjen. Så den her. Ah, det her, det holder altså bare ikke. Det her uden Okay. Jeg er ked af. Det var altså ikke godt, det her. Og desværre har jeg ingen fortryd knap. Det ville jeg virkelig have brugt. Det her, det var ikke så godt. Lad mig prøve at gøre det en gang til. Ah, det er lidt bedre, det her. Okay, linjen stopper ikke her. Linjen fortsætter i det uendelige. Ændring i y og ændring i x. Vi starter i det her punkt. 5 minus 0 y i anden minus y i første over minus 8 minus 2. Det er lige med 5 over minus 10. Og det er lige med minus en halv. For hver to skridt, vi bevæger os til højre, går vi en ned. Og for hver en, vi går ned, bevæger vi os to til højre. Og det giver mening. Hvis vi går to ned, bevæger vi os to til højre. To fjerdedele er det samme som en halv. Forhåbentlig giver det her mening. Det er en aftagende linje. Det var hurtigt. Indtil videre er ligningen for linjen y er lig med minus en halv x plus b. Og nu skal vi finde b. Lad os substituere nogle tal her. Vi bruger det her punkt 2,0. Det er interessant. Y er 0, og det er lig med minus en halv gange 2 plus b. 0 er lig med minus 1 plus b. Og vi får, at b er lig med 1. Og det var ret nemt. Y er altså lige med minus en hel x plus 1. Ser det rigtigt ud? Det her fortæller os, at y-skæringspunktet er i punktet 0,1. 0,1, det er her. Vores algebra bekræfter vores tegning. Det her er y-skæringspunktet, og vi kan se, at hældningen er minus en halv det giver mening, for linjen er aftagende, men den er ikke særlig stejl. For hver skridt, vi går ned, bevæger vi os 2. Det er altså minus 1 over 2. For hver to skridt, vi bevæger os til højre, stiger vi med minus 1. Lige meget hvad, ender vi igen på linjen. Det var det. Jeg håber, det her er det hjælper dig lidt. Og nu er jeg fuldstændig sikker på, at du er klar til at lave en masse opgaver, som vi har her på Khan Academy, som handler om hældninger. God fornøjelse med det. Vi ses en anden gang.